Jeg husker første klasse, som det var i går. Jeg var 7 år og stod i en stor skolegård. Og når min lærer kom, stod vi pænt 2 og 2. Jeg sad sammen med Bo og sammen skrev vi kode. Og sko er alt det svære, som i dag er det let. Jeg undrer mig stadig. Når klokken ringede ud. Vi skal synge nummer 696. Mathilde. Jeg hedder Frederik. Og lige i øjeblikket, der har vi så sådan noget om gamle dage. Det er sandelig længe siden, at vi gik ud af skolen. Det er sandelig længe siden, at vi gik ud af skolen. Vi skal sådan være sådan lidt mere... Altså, vi synger sådan en morgensang om morgenen, og sådan skal vi rejse os op, når der kommer en lærer, det er vi ikke vant til. I gamle dage skrev man med skråskrift, der lærte man hurtigere det, og det gør man ikke her. Og så skal vi også bare gå op i klassen, når vi kommer i skole. Og det skulle man ikke i gamle dage. Og pludselig var man fri foran Finn, de andre råbte. Og pludselig ringede klokken ind. Jeg var generet til, jeg gik rundt og slog på pigerne. Var forbindet til at fatte det med blomsterne og bierne. Men efterhånden kunne alle se, at jeg var ved at blive en flag. Så sej i 3. klasse med en bøjle i mit gab. Var jeg cool, tom for ro og skyder skolen som en leg. Indtil god kom med at tænke det lidt. Jeg hedder Mette. Og hvor gammel er du? 8. Anders. Og hvor gammel er du, Anders? 9. Anderledes er, at vi plejer ikke at synge morgensang. Og så også, at vi... Hvad er det? Skal jeg ikke huske det? Vi laver sådan nogle huse, hvor vi var i Dyrehaven i mandags. Og så fandt vi alle mulige ting, og så skulle vi så bruge de ting til at lave nogle huse, som så sidder oppe i klassen og laver nu. I dag så bygger vi hus. Hvorfor bygger I hus? Det gør vi bare. I går der tog vi i Dyrehaven for at samle ting til sådan noget, vi skulle lave sådan nogle huse for gamle dage. Nogle andre gange, der tager vi i biografen og sådan noget. Hvem var det, der altid kom for sent? Hvem var det, der altid var et problem? Hvem var det, der altid var klassens fjol? Hvem var det, der altid var så klog? Jeg voksede og kom for sent. Til mit tip pjekkede jeg og fik som fortjent. Til min skræk og jeg i praktik. Vi laver alt muligt. Altså sådan noget, hvis man er noget fræk, så får man ikke med spansrøret. Men vi bliver ikke slået over fingrene. Vi bliver bare slået. Det er bare kateter, der bliver slået. Det er meget sjovt. Læser og regner og alt muligt. Jeg kan nok bedst lide at have gammeldags skole, for det har jeg aldrig før prøvet. Jeg hedder Rasmus. Jeg hedder Mads. Jeg hedder Mette. Jeg hedder Anne-Sophie.
Jeg hedder Karoline. Og jeg hedder Christian. Emil. Anders. Jeg hedder Christina. Mathilde. Jakob. Sjern. Jeg hedder Dorte. Jeg hedder Sedette. Jeg hedder Tina. Jeg hedder Marlene Louise. Jeg hedder Miki. Jeg hedder Frederik. Jeg hedder Helene. Jeg hedder Maja. Til dem, der stadigvæk pukler og næsten ikke kan klare det. I ved ikke, hvad der venter, så nyd det, mens I har det. Hvem var det, der altid kom for sent? Det var mig. Hvem var det, der altid var et problem? Ja, det var mig. Hvem var det, der altid var klassens fjol? Det var mig. Hvem var det, der altid var så klog? Ja, det var i hvert fald ikke mig. Det er sådan